Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil vise, at du har gørbarhed. At ATM vises faktisk ved et diagonaliseringsargument. Det var nok ikke helt klart, hvorfor det var sådan, men det kan vi se nu. Hvad var det nu ATM, det var? ATM, det var sproget af alle de M,W, hvor det gælder, at M er en Turing-maskine, og M accepterer W. Og hvordan var det, vi viste, at ATM var uafgørbart? For det er det jo. Det gjorde vi ved, at vi antager, at ATM er afgørbart. Med afgøre H. Vi ved ikke, hvordan H skulle virke, men H skulle svare det rigtige. Det skulle være sådan, at hvis vi gav H sådan en beskrivelse af M og W, jamen, så skulle H svare accept, hvis M accepterer W, og skulle svare afvis, hvis M ikke accepterer W. Det vil sige, hvis M enten afviser eller går i uendelig lykke på W. Det var, hvad H skulle svare. Men ud fra H, så kan vi bygge. Men ud fra H, så kan vi bygge D. D bruger bare H som en subroutine. D tester, om en maskine vil acceptere sin egen kodning, som siger på input M, hvor M er en vilkårlig maskinbeskrivelse, så kører vi H på input M, kommer M's beskrivelse, og hvis H accepteret, så afvis, og hvis H den afviste, og det er de to muligheder, der var for H, var jo en afgør, så accepter. Så den her maskine, den finder ud af, om en given maskine, den får ind, accepterer sin egen kodning, og så bytter den om på ja eller nej. Og det vi så opdager, det er jo, hey, det er jo selv en maskine. Og så bliver vi jo vågemodige, så spørger vi, hvad sker der, hvis D skulle spise sin egen beskrivelse? Hvis D får sin egen beskrivelse som input, og vi opdager hurtigt ved at kigge på beskrivelsen af D, vi havde her, så opdager vi, at hvis vi havner nede i afvis, jamen så var det jo, fordi H accepterede, det vil sige, at D accepterede beskrivelsen af D, og så skal vi afvise, så skal vi acceptere. Og omvendt, hvis vi havnede hernede i accept, så var det jo, fordi H afviste D, D's beskrivelse, det vil sige, at D afviste sin egen beskrivelse. Så kort og godt, så har vi, at D, den accepterer sin egen beskrivelse, hvis og kun hvis D afviser sin egen beskrivelse. Det er da en modstrid, der vil noget. Så ergo, D kan ikke findes. Og det eneste, vi brugte til at bygge D med, det var H. Så H kan heller ikke findes. Hvad har det her med diagonalisering at gøre? Jo,
Det frække svar er, D står for diagonal. Hvorfor står D for diagonal? Jo, lad os prøve at bygge en lille tabel, hvor vi har alle Turing-maskiner i hele verden. Hernede herhen af, der har vi alle Turing-maskinbeskrivelser i hele verden. 3 får vi også lige plads til. Og så fylder vi ind i tabellen, om en given Turing-maskine accepterer en given beskrivelse eller ej. Hvis nu M1 accepterer sin egen beskrivelse, så skriver vi ja. Det kan være, at M1 ikke vil acceptere M2-beskrivelsen, så her skriver vi nej. Men til gengæld kunne det godt være, at den kunne acceptere M3-beskrivelsen, så her skriver vi ja. Her nu kunne det være, at stå nej. Nej. Og nej. Her står der ja. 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 Hvordan kunne vi fylde det indgang ind i det her skema? Jo, der kunne vi jo bare bruge H. Fordi H kunne vi jo bare give M1, og så M1's beskrivelse, så kunne vi finde ud af, at her skulle der stå ja. Hvis vi finder ud af, hvad der skulle stå her, så kunne vi jo give H, M3 og M2's beskrivelse, og så kunne vi få et ja ud. Men hvad kunne vi bruge D til? Jo, D, den gør jo det samme som H egentlig, men den bytter bare om. Så hvis vi går ned langs den store diagonal, så er det faktisk den store diagonal, som D fylder ind, og så giver den det modsatte svar. Så her vil H svare nej, her vil den svare ja. Jeg vil svare nej. Det bytter bare om. Så kommer det triste. Det er, D er jo selv en Turing-maskine, så den må stå hernede et sted. Der står den. Dens beskrivelse må også være herover et sted. Og så kommer den ubehagelige erkendelse, hvad i alverden skal der dog stå her. Hvis der skal stå ja, så er det fordi, det skal stå nej. Og hvis der står nej, så er det fordi, det skal stå ja. Så D kan ikke være i skemaet. Og når D ikke kan være i skemaet, så er det fordi D ikke findes. Den findes simpelthen ikke. Så det er en anden måde at se ATM-uregørbarhedsbeviset på, ved at huske, at det faktisk er diagonalisering, vi har fat i. Og til allersidst, så kan vi også lære noget andet af det, vi har set om tællighed og overtællighed. Fordi lad os lige prøve at kigge på to mængder. Her har vi den ene. Her har vi den anden. Det her er mængden af alle Turing-maskiner. Der er tællige mange Turing-maskiner, så vi tidligere. Vi har også set for lidt siden, der er overtællige mange sprog. Og det vi opdager, det er, at hver Turing-maskine den genkender et sprog. Det kunne være M1, den genkendte lidt, M2 genkendte L2, M3 genkendte L3. Men der er kun tællige mange her. Det er en tællige mængde. Den her mængde er overtællig. Det betyder, at der må være nogle sprog, som simpelthen ikke bliver ramt. Der må være nogle sprog, som ikke kan genkendes af nogen Turing-maskine. Alle de her, det er nogle sprog, der ikke er genkendelige. Så alene ud fra et argument om uendelige mængder størrelser, så kan vi se, at der må være nogle sprog, der ikke er genkendelige. Og fordi der findes sprog, der ikke er genkendelige, ja, de sprog er så selvfølgelig heller ikke afgørbare, så derfor har vi også der sprog, der ikke er afgørbare. Så vores argument om mængde og størrelse giver os faktisk allerede, at der er sprog, som ikke er afgørbare, men det giver os selvfølgelig ikke nogen konkrete eksempler. I resten af min pencast kommer der nogle flere eksempler på sprog, der ikke er afgørbare, og vi kommer også i løbet af de senere pencasts, i løbet af de kommende kursusgange, til at se flere eksempler på sprog, der ikke er genkendelige.